Hej og velkommen til Luna Hobby. Lige se om jeg kan få den i vatter, det tror jeg der. Og så skal vi lige se om vi får nogen med ind på en kigger. Så holder vi lige øje med om tælleren går i gang. Det gør den. Det var godt. Dejligt, dejligt. Jeg laver lige lidt omrokering her om bagved. Sådan. Der er også noget, der ikke skal være en del af lejen her i dag. God aften og velkommen til alle sammen. Dejligt, I gider at lege med. Det er så skønt. Jeg roder lige her om bagved. Så skal jeg nok komme ind her i billedet. Sådan. Så I kan se, at jeg er her. Fordi selvfølgelig er jeg det. Sådan her. God aften og velkommen til alle sammen. Ej, men vi er jo hurtigt blevet mange. Det var jo dejligt. Fantastisk. Og velkommen til. Jeg er jo vikar for Camilla. Camilla, hun både holder fødselsdag, og der er flytning i Luna, og så er hun også blevet syg. Så det går rigtig, rigtig godt. Men jeg havde tænkt mig, at vi skulle lave gavemærker. Og gavemærker kan jo være mange forskellige ting. Der var egentlig lige noget, jeg ville vise her. Jeg åbner lige min kasse igen, og så finder vi lige lidt her. Nogen har måske set noget af det her før, men jeg finder det lige igen. Sådan. Sådan her. Og så skal jeg lige have fjernet en af dem, fordi den var i hvert fald forkert. Gavemærker kan man jo lave præcis, som man har lyst til. Og her der er nogle eksempler. Og nogle af dem, de ligner nok meget hinanden, mange af dem kan jeg se. Her der har jeg lavet et tema for et par år siden, og de her så ikke blev brugt. Eller også så er de blevet brugt faktisk. Måske er det halvdelen af dem, der er blevet brugt, og så har jeg gemt resten. Så det her, det er lidt det samme tema. Men man kan jo gøre præcis, hvad man vil med sine gavemærker. Og et gavemærke behøver jo ikke at være en tag som sådan. Det kan også være en... En rund dejs for eksempel, det kunne være denne her, lige denne her, er udsolgt hos Luna Hobby, desværre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid får fat i det, der er udsolgt. Og jeg ved ikke, om han når at få flere af sådan noget hjem inden jul. Men der vil jeg vise noget andet, man kan. Nu består den her en masse cirkler, og så nogle hængsler op i toppen. Og Camilla har jo lavet det her fine design hos Luna Hobby. Og der er jo også nogle hængsler eller holdere på. Så der har jeg skåret nogle ekstra holder. Og så kan man jo faktisk bruge dem til en hvilken som helst cirkel, for eksempel. Og så kan man selvfølgelig sige, at den der er lidt lille i forhold til den store til en stor kugle. Men det afgør man jo selv, om man synes, det er det. Hvis det er de muligheder, man har, så bruger man dem. Selvfølgelig sådan et lille her som gavemærke, det er måske lige i underkanten. Men så vælger man bare en større cirkel. Det kunne også være. Nu hopper jeg lige herover, så jeg kan. Fordi det her er vendt lidt i forkert retning, så jeg skal lige grave lidt. Blup, blup, blup. Ding. Der var noget her. Der var noget her. Og der var noget... Jeg finder lige lidt igen her. Sådan og sådan. Og sådan. Det kunne jo også godt være, at man har de her hjerter fra sidst. Der kan man altså godt bruge det her lille hængsel på det inderste hjerte, tænker jeg. Eller på stjernen kan man også godt bruge det her hængsel og sætte op i toppen på en stjerne, så har man et fint gavemærke. Måske på det her juletræ, op i toppen, igen et gavemærke, eller på det her juletræ. Så I kan sagtens bruge det her hængsel og så skabe... Et gavemærke selv. Så har jeg tænkt mig at vise lidt, hvordan jeg gør, når jeg pynter mine gavemærker.
Fordi det kan man jo også gøre på mange forskellige måder. Nu kan I se her, nu lægger vi lige den her op i toppen. På den lille del. Det kan man da sagtens. Og på hjertet kan man da også godt sætte den her ind imellem. Og så bruge det som et gavemærke. Man kan også bare klippe hul i det. Det er man jo velkommen til. Men sådan i år, tænker jeg, der er det lidt moderne at bruge sådan en holder her. Her sætter vi den på stjernen. Eller bare som pynt. Der er noget her, der er noget der. Og så er jeg helt uden for skærmen. Hvor var jeg uden for skærmen? Mit kamera, det blinker ikke. Hvis I har, er det alle sammen, der har noget blink hos jer? Eller er det kun nogen af jer, der har noget blink? Det må I godt lige skrive. Og igen, det sidste træ, sådan her. Lisa har ikke noget blink. Og heller ikke hos Astrid. Så vil jeg foreslå, at du prøver, da du var ved at finde dem, du viser nu. Nå, hvis man har blink. Blink kan skyldes flere ting. Ofte så kan de skylde, at den, der optager, har meget hvidt, og man så har noget af alle de her forskellige ledlys. Det kan altså godt skabe blink. Men min egen visning, den er fin. Og så tænker jeg nemlig ikke, det er det. Så jeg tror, at man skal ind og ud igen, hvis man har noget blinkeri. Fordi hos mig ser det også fint ud. Men hvis jeg nu havde en helt hvid baggrund, og jeg har også noget ledlys her, men jeg har ikke så meget ledlys, så kan man godt få det den der flimrende fornemmelse. Og om det er sådan noget blink, det tør jeg selvfølgelig ikke sige. Du prøver det så fint, Lone. Der går lige et lille øjeblik, inden vi sådan rigtig går i gang. Nu kan vi lige sige skål på det. Jeg har sådan en lille tusse, der driller mig i halsen igen. Men har man et eller andet juleophæng, så synes jeg bare, at man skal bruge det. Og det her var også bare nogle sådan hurtige eksempler på, hvordan kan man lave gavemærker. Her har jeg jo brugt tid på at sidde og lave snedutter med noget glimmer. Og jeg har sat noget huseværk, og jeg har sat en nisse på at bygge sådan et landskabsbillede. Her har jeg valgt at embosse en eller anden cirkel eller to, sat en sløjfe på, og så har jeg taget noget die-cuts, altså noget papir trykt med mønster på, som jeg har klippet ud, og så har jeg på den måde lavet en lille opsætning. Så der er masser af muligheder, og I kommer til at se lidt af det, jeg kommer til at vise. Jeg skal også huske at sige, og det kommer jeg til at sige mange gange, at Luna Hobby flytter. De flytter til Tiervej nummer 17 i Køge. Og derfor så er butikken lukket fra den 25. kl. 15 til den 10. Wow, til den anden til den anden i 12. kl. 10. Nogle gange så er det godt nok svært at sige det, man skal. Og nu vil jeg egentlig bare lige finde en kalender her. Og så vil jeg lige finde ud af, hvad er den 25. Fordi så langt har jeg altså ikke lige kigget. Så vi kigger lige for en sikkerheds skyld. Det er lørdag den 25. Det burde jeg vide. Der er på vej i sommerhus. Altså, sus. Lørdag den 25. kl. 15, der lukker Luna. Og så er der lukket derfra til den 2. december kl. 10. Og hvis man overhovedet kan, så vil jeg klart anbefale, at I tager ned og besøger butikken på åbningsweekenden. Fordi der er noget tilbud. Synes jeg, jeg har læst et eller andet om, eller husker jeg forkert. Men højst sandsynligt i hvert fald, hvis det ikke var det, jeg så, så kommer der nok noget tilbud. Og der vil sikkert være mange sjove ting den pågældende dag, vil jeg tro. Jeg ved, flere fra designteamet kommer. Jeg kommer ikke, jeg er i sommerhus. Jeg ved ikke, hvorfor at mine sommerhusbesøg, de er så godt timet altid. Det skulle jeg lige huske at sige, og det er så sagt. Så skal vi lige kigge her. Og for en del år siden, nogle år siden, der fik jeg chokolade. Og det har vi selvfølgelig spist, og jeg har fået de to udgaver. Men jeg har gemt æskerne, fordi det er sådan nogle fine metalæsker. Og det her, det er faktisk min julereste æsker.
Og nu kan I se, hvad mine julereste-æsker de indeholder. De indeholder alle mulige afklip fra mine trommer. Og sådan lidt store stykker. Der er også nogle enkle lidt små. Skal jeg prøve at finde lidt her. Der er lidt cirkler af forskellige art. Det har jeg også et andet sted, men noget ligger her. Og det er fordi typisk så er jeg i sommerhus i november måned. Og så sidder jeg og laver gavemærker, tonsvis af gavemærker. Det kører bare i en lindstrøm. Jeg har på forhånd, nu skal jeg det ikke denne her, den her gang skal jeg i sommerhuset, fordi jeg ikke tager på julemarkedet i år, og det gjorde jeg heller ikke sidste år. Det her, det er, der har jeg på forhånd så skåret nogle gavemærker, og dem har jeg så med i nogle helt hvide udgaver, i nogle typisk kviskartonsudgaver. På de fleste af dem har jeg muligvis også stemplet bagpå. Nu det her, det er faktisk mønsterdelen til dem her. Men man kan jo godt bruge dem som gavekort i sig selv. Eller gavemærker i sig selv. Og så skærer jeg nogen lidt i mønsterkarton, bare for at have nogen, der ser lidt anderledes ud. Her har jeg siddet og leget med noget snor, jeg har viklet om. Det øverste lag, som jeg har puttet på. Der er sådan lidt forskelligt her. Det, nogle gange har jeg siddet og hygget her der igen. Sat to sammen. Det behøver man nødvendigvis ikke, men det er gjort. Og der har jeg så allerede stemplet til og fra, eller så sidder jeg og gør det op i mit sommerhus. Så det er sådan nogle forberedelsesting, jeg gør, men så tager jeg en masse af sådan nogle æsker med her med rester af alt muligt hurlumhej. Og når jeg så skal lave gavemærker, så går det faktisk lidt hurtigt. Det jeg også har en del med af, det kan vi faktisk også godt lige kigge på. Bare for at I lige får et indblik. Og nu skal jeg lige ned på gulvet, for jeg smed lige en rest her. Sådan. Nogen kender det i forvejen, men den her We Are Memory Keepers kuffert med de her farvede æsker i. Det er min julekasse. Og i min julekasse, der er lavet forberedelsesting. Der er blandet motiver. Der er julestjerner i forskellige udgaver. Alle mine julestjerner har jeg lavet. Nu har jeg ikke dem fra for eksempel Luna Hobby. Jeg har i to størrelser, for jeg er store, så er små. Dem har jeg ikke nået at lave af endnu. Det her det er nogle andre modeller. Men så sidder jeg enten og hygger mig med det i sommerhuset, eller så har jeg hygget mig med det, inden jeg tager i sommerhuset. Så jeg har klar til hurtige kortprojekter. Og den her tager vi lige ud, fordi det er noget af det nemmeste, det er at bruge julestjerner. Det samme gør jeg med græn. Så bruger jeg alle mine grønne rester, eller mine hvide rester, eller mine guld rester. Og så skærer jeg noget af det, jeg kalder græn. Det kan også være sådan nogle små kviste her, som kan være sådan nogle bærkviste. Camilla har også lavet en bærkvist. Den er også rigtig god at bruge til sådan noget. Jeg har ikke fået fyldt min kasse op endnu, så jeg har lidt travlt, fordi der er en uge til at tage sommerhus. Så kan jeg også have det, der hedder Christian. Det er også forskellige ting, jeg har gjort klar. Det her det er en gammel Marianne, der laver sådan en Christian. Så har jeg siddet med min stikkels og lavet bær på og lavet det ligge og tørre. Her har jeg lavet bær på min mistelte, som er dem her, og så har jeg faktisk også nogle med lidt røde bær. Og det er simpelthen lavet ved hjælp af Nuvo. Det tænker jeg godt, I kender Nuvo. Nogle ting er lidt svært at få, fordi det kommer fra udlandet, og jeg har haft det i mange år. Så har jeg noget kogler skåret klar. Jeg har noget sne skåret klar, altså snefnug-lignende ting, af alle mulige kategorier. Så det er sådan en god taske for mig at tage med, når jeg skal i sommerhus. Så har jeg ret meget. Jeg har bånd. Bånd, det er primært bånd, der er klargjort til mine gavemærker. I kan se, der er nogen her, som har den længde, jeg gerne vil have, de skal have. Og så er der noget, der ikke er bundet sammen endnu, men det er skåret, så det er klar.
Og så kan der ligge sådan nogle små rester af noget andet bånd. Men ellers så tager jeg det med ved siden af. Nu fjerner vi lige hele den her bunke. Sådan, jeg skulle lige tjekke, jeg ikke ramte, hvad hedder det, kameraopsættet her. Væk med den, det fylder. Når jeg så laver gavemærker, som er dem, I har set nu, vi kommer til at lave et lidt andet, som kommer til at tage lidt længere tid. Men de her, jeg har her, det er faktisk tænkt som, tror jeg, jeg vil spørge, hvad jeg siger. Nej, det er samme størrelse. Så denne her tag, det er en simple and basic tag. Der fås en inderdel og en yderdel, og det her har jeg nok tænkt som inderdelen, hvor jeg så vil sætte det på en yderdel. Men dem har jeg ikke skåret nogen af endnu. Men det jeg så typisk gør, det er, at jeg tager den del, jeg gerne vil pynte på. Om det så bliver mit endelige tag, eller jeg limer det oven på noget andet, det gør ikke så meget. Det kan nogle gange være lidt svært at bruge de her lidt spraglede. Det er altid nemmere at bruge noget, der sådan er ens farvet. Men jeg tænker, at vi sådan ret hurtigt kan lave tre tag. Nu tager jeg lige lidt af Luna Hobby her, fordi de har jo også lavet nogle rigtig fine blomster. Det her det er lavet af almindelig hvid karton, der er spraymalet med det, der hedder Mika Stain. Og så har de fået lov at tørre. Det her det er noget karton, der ser sådan ud. Det passer meget godt i farverne her. Så dem, tænker jeg, dem kan vi også måske bruge lidt på noget af det her. Og så er der nogle blade. Og så skal jeg lige nyse. Undskyld. Så har jeg også lavet nogle julekugler. De er måske lidt voldsomme til at putte på de her tag. Men jeg kunne også bare lave dem her til et gavemærke, hvis jeg ville det. Men når processen så går i gang for mig, nu tager vi lige de her lut, så kigger jeg i min rodebunke her. Mange tak. Jeg behøver ikke at have en masse værktøj med, når jeg har klargjort alt det her, så foregår det meget sådan i fri hånd. Så når jeg sidder og kigger på det her, så har jeg måske en idé om, at enten denne her eller denne her passer godt til det her kort. Det kunne også godt være, at man gerne vil have en rød, fordi der er noget rødt. Men det er ikke helt rigtigt. Så hvis vi nu går med den der glimmer. Så det skal være en del af mit kort. Jeg mangler lige at tage en del fra, så du finder lige. Fordi det har jeg også. Noget, der hedder. Er det den her? Ja. Juletekster. Det har jeg som regel også klargjort på en eller anden måde. Det kan være udprintet fra computeren. Det kan være en masse stempelting, en masse embossing-ting, som jeg har gjort klar. Det har jeg også i en æske. Der er noget her. Nogle gange er det rigtig godt at have sådan nogle små nogle. Så det er det, jeg kommer til at bruge i dag, tænker jeg. Så vi tager lige nogle af dem ud. Sådan. Og så skal vi ellers bare lege. Og så sidder jeg og roder lidt, og jeg behøver nogle gange ikke at være så lang tid om det, fordi så tænker jeg, at jeg vil have noget striber på, måske. Og så vil jeg måske godt have noget guld eller noget sølv, så jeg kigger lige, hvad mon vi har hernede. Se, der er sådan en fin guldtag der. Så er der også sådan en lang stribe guld her fra et eller andet, der er blevet overskud. Den kan vi også godt bruge. Så er der nogle gange sådan nogle kanter her fra kartonet. Det kan man måske også godt bruge. Så nu er vi lidt over i de samme farvenuancer. Så havde jeg noget fra det her. Fra noget trummeafskæring. Så nu har jeg allerede en idé om, hvordan mit kort skal være. Så kunne jeg jo have en skæremaskine. Eller også så kan jeg sige, at jeg er da bare helt ligeglad med en skæremaskine. Så jeg gør sådan her. Whoopty. Det er mit første element på mit kort. Så havde jeg så nogle tiktakker her. Dem tænker jeg måske, at jeg godt kunne tænke mig, at de sad på en eller anden bestemt måde på mit kort. Det leger vi så lige lidt med, og det passer måske meget godt, at den skal sidde der. Eller så skal den sidde her. Den skal sidde her. Så klipper jeg lige lidt i den. Retter de her lidt skæve vinkler af, jeg har. Så har jeg styr på, at den vil jeg have på mit kort. Den skal sidde der. Så er der sådan en sød lille bord her. Der sætter vi lige en. Og den klipper jeg lidt større. Så er der også en fin guldstribe. Og jeg havde denne her.
Den her passer måske perfekt til noget glædelig jul her. Ikke lige den. Så kigger vi lige. Det var samme glædelig jul. Skal vi se, om der er nogen, der er lidt mindre. Kan du rykke dig? Hvad du ønsker, skal du få. Til dig fra mig. Ved du hvad, det, eller ved I hvad, det bliver denne her glædelige jul. Jeg klipper bare lidt mere af herude. Så kan den godt være der. Sådan. Og så skal jeg egentlig sætte det her sammen, men jeg vil godt lige lidt mere. Altså, vi kan godt lige glimmer. Så jeg har også altid, det har jeg ikke lige fundet frem, men jeg har også altid et eller andet af sådan nogle glimmertråde med, hvordan man nu får dem. Den her har jeg købt i en garn, nej, det hedder det ikke engang, sådan en, sådan en sybutik. Der har jeg købt sådan nogle ruller, man kan få dem i alle mulige udgaver. Men vi bruger lige, hvad vi har først. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor er det, den sidder på. Ellers må jeg finde en anden slags. Vi tager lige en anden slags. Det gider vi ikke til at slås med. Jeg har heldigvis flere forskellige. Og skal jeg lige grave lidt ned. Der var en her. Tror jeg nok. Yes. En lidt anden udgave. Den tror jeg faktisk er fra en eller anden kreabutik engang. Og den sidder der, så den kan jeg bare bruge her. Så jeg kan godt lide at få sådan noget glimmer på. Så derfor så tager vi lige sådan en snor. Good. Så limer jeg, tror jeg limer den her på først. Jeg kan jo også, det gør vi. Vi tager lige vores, der. Vi tager lige en vintage foto. Sådan. Det giver sådan en god lille krydderkant på det, man laver. Så det gør vi lige på hele den her. Giver lige sådan en lækker biskenkant her. Sådan der. Og så må man endelig ikke glemme, at man også har noget herinde. Og det kan man tage lidt indenfra sådan her. Bare så den får en lille bitte smule. Ellers så kan den nogle gange godt se lidt tam ud, hvis man glemmer det derinde. Jeg tror egentlig, det er fint, ellers får den lidt herfra. Sådan. Så gør jeg det samme på den her. Giver den også lige sådan en krydderkant her. Sådan. Skal lige have noget til mit værktøj her. Fordi lige pludselig så får jeg bare smidt det. Så sætter jeg den her på. Så sætter jeg den her på. Jeg skal lige have lim ud først. Og den har vist stået og været åben lidt for længe. Jeg tager lige en anden, ikke? Det var vist også det, jeg slog med sidst. Vi tager den her. Fjerner lige min nål, fordi dem har jeg tendens til at smide på gulvet. Vi sætter den her på. Sådan. Og det er ikke sådan, at jeg bruger vanvittig meget sådan energi på, hvordan det skal se ud. Så tager vi lige den her og laver en fuglerede, eller hvad man kalder det. Den havde jeg så ikke helt styr på, så vi gør det lige igen. Ruller simpelthen bare det her rundt i en eller anden cirkel. God aften og velkommen til. Og så har jeg den her ultot. Som jeg selv bestemmer, hvor meget ulde jeg vil have, og nu lavede jeg den hele så den rullede sammen. Men den får jeg lagt herned. Vi har lige sådan en, der stritter der, den klipper vi af. Sådan. Så tager vi de her fine trekanter. Hej og velkommen til. Som er noget afklip fra vores trommeudgave. Det her, det er standardtrummen. Jeg har ikke nogen af de andre endnu. Hov, den er lige blevet en lille smule skæv. Det korrigerer vi lidt senere. Så sætter vi lige den her på. Så holder den lidt på min snor allerede. Så vil jeg have glædelig jul på den her lille banner-ting, som tilfældigt lå i min æske. Den har nok været lavet til et eller andet, og så har jeg ikke brugt den. Og så nogle gange, så ryger det over min julekasse her. Sådan der. Herover lavede jeg noget, der var lidt skævt. Det var ikke så godt. Denne her vil jeg godt have på nede i bunden. Så har vi sådan en fin guldkant her.
den kunne vi jo også sætte ned i bunden. Så jeg starter lige med at putte noget lim på den her. Og tager lidt af det igen, så jeg ikke får det i mit underlag. Og så lægger vi den her. Så tager jeg den her fine pyntekant fra Maja. Og lægger ned lige ved siden af min guldkant. Sådan der. Så klipper vi lige det her af, inden vi limer os selv fast nede på underlaget. Eller klipper af, jeg ved ikke. Det lød som om, jeg sagde noget forkert. Sådan. Og den her, den sad ikke rigtig under limen, så den stak af. Så den skubber vi lige lidt ind igen. Den skal nok komme til at sidde der. Så har jeg min blomst, og jeg har min tekst. Og var der andet, vi havde taget frem? Det tror jeg egentlig ikke. Så nu skal jeg egentlig bare finde ud af, hvordan vil jeg gerne have, at det her skal se ud. Jeg tror måske godt, jeg vil have min tekst hernede. Så jeg starter med at tage min julestjerne. Og den sætter vi sådan lidt herinde. Så vil jeg godt have lidt kontrast. Så jeg tager lige et blad, og det giver jeg bare sådan en lille bukke ting her. Krøller det lidt med mine fingre. Hvis du limer mig selv fast, så ved I, hvor I har mig. Og det kommer jeg ikke til. Jeg kommer ikke til at lime mig selv fast. Vi sætter lige en der. Skal vi lige have den her til at hænge på. Den løftede sig igen. Der er også en lille. Den her, den sætter vi også på. Den sætter vi herover. Der er også en lige hul i trekanten, som jeg godt kunne tænke mig at gemme. Sådan. Så har vi egentlig bare den her. Og den kunne jeg jo passende sætte på med noget 3D-tape. Og nu er det sådan, at jeg har fundet sådan en gammel rulle i bunden af en af mine skuffer. Der har været tape på begge sider af den her, og den er simpelthen tørret op. Og det er en af grundene til, at jeg ikke er så vild med at bruge forskellige tape-typer. Fordi hvis kvaliteten er dårlig, eller de har ligget for længe, så kan jeg altså komme til at se sådan her ud. Men der er ikke noget lim tilbage, der er kun farven af lim. Men derfor kan jeg jo godt bruge den alligevel. Egentlig så ville man smide den ud og tænke, ah, den gider vi ikke at have. Men det er jo ligesom, når jeg bruger bølgepap. Så nu klipper jeg bare det her skumgummi. Og jeg skal lige klippe det lidt kortere. Og så putter jeg noget lim her på. Og hvis der ikke sidder for meget lim på det her skumnået, så trænger limen en lille smule ned i. Og der var jeg. Ej, ved I hvad? Jeg har faktisk fået sat glædelig jul på bagsiden af den her. Men det er der jo ikke nogen, der ved. Det er kun mig selv, der opdagede det, da jeg lige fik vendt den om. Sådan. Og så sætter vi den her på. Og så er den her stået og allerede drillet. Det var da utroligt. Den pakker vi så lidt ned under her. Bare en lille smule. Jeg tror egentlig, den skal sidde der. Sådan. Vupti, vupti. Et spraglet kartonark, som jeg måske ikke helt vidste, hvad jeg skulle bruge, er blevet til en tag, jeg så kan vælge. Nu tager jeg lige en af dem her. Jeg kan jo så vælge at lave en større base, jeg sætter den på, hvis jeg godt vil have sådan en ramme udenom. Og det kunne jeg måske nok godt finde på. For det er den her tag tænkt, som er en simple and basic tag for 1 eller 2 år siden. Så her har jeg lynhurtigt lavet noget. Så har vi jo de her to, som er lidt neutrale. Og der gør jeg bare det samme. Jeg roder ned i min kasse. Nej, der er faktisk et gammelt til at fremærke. Det tror jeg egentlig, jeg vil bruge. Så er der et eller andet udklip fra, det ved jeg ikke, måske nogle huller i et eller andet. Dem vil vi også bruge lidt af. Og hvad har vi så ellers her? Så roder man bare lidt i kassen, og så finder man lidt igen. Der er også noget med noget guld på. Og man behøver ikke gøre det samme hver gang, så nu klipper jeg sådan en lang stribe her. Og den skal så være lidt kortere, fordi nu er den faktisk for lang. Og så vil jeg egentlig gerne sådan have gjort et eller andet her, så vi starter med at sætte. Nu glemte jeg faktisk at putte sværte på, så nu må vi klare os uden sværte. På det, vi kan gøre her nu. Og der var sådan en prop i. Se om den bliver ved med at have en prop.
Sådan, så var der hul i. Den her sætter vi så lidt heroppe. Og nu tror jeg faktisk, jeg snyder lidt, fordi jeg bruger mine rester. Så jeg tager den her, jeg klippede af. Den bruger vi også. Så den sætter vi herover. Den kan faktisk sidde her nede i midten. Så ser det ud som om, at det er et helt stykke karton. Og når vi nu kigger her, så er den en lille smule skæv. Og den er også rykket lidt skæv her. Den kan jeg lige skubbe tilbage, for jeg bruger våd lim, så nu kan jeg gøre det. Men den er en lille smule klippet skæv herover. Men pyt, det siger vi ikke til nogen. Det ved vi bare. Det her gavemærk, det kommer jeg ikke til at bruge som gavemærk, fordi det er der sødt på forsiden og kedeligt på bagsiden. Så det blev bare lige en del af mit gavemærk. Sådan. Så er der de her små stykker. Dem tænker jeg også godt, vi kan putte lidt ind. Vi kan sætte en der, så dækker vi for det der hul, der var i gavemærket. Og se, nu er jeg jo ved at glemme lidt, hvis jeg vil have noget tråd på. Eller skal vi sætte den? Nej, den skal vende den her vej. Den skal der sidde lige her. Den kan faktisk også sidde hernede. Sådan der. Så dækker vi stadigvæk hullet. Der er ingen, der ved, der har været hul i. Så tager vi en på tværs. Vi skal have noget bånd. Altså sådan noget bånd her. Når man først har købt sådan noget, så har man det i store, store mængder, fordi der er jo masser. Og man kan altså også bare bruge sytråd. Hvis man ikke har sådan noget guld-sølvbånd, så tager I bare noget sytråd. Det kunne være rød eller grøn, eller hvad I nu har af sytråd. Som jeg siger, brug det, du har. Hvis du sætter dig fast efter en live, så har Søren nemt ved at finde dig. Jamen, han kan altid finde mig. Han skal bare gå på første sal og gå ind i det, der hedder krægerhulen. Så finder han mig. Så han har ingen problemer med at finde mig. Sådan her. Vi skal lige have denne her lagt ned. Og jeg lægger den bare. Og så kan jeg altid klippe det, der stritter. Så tager vi denne her. På med den. Den skal så sidde her og holde på min fine guldsnor. Så har vi en dut her. Af med den. Ups. Det var lige de der snor, jeg ville have væk. Sådan. Og så en eller anden dekoration. Og vi kan lige se, om vi vil bruge nogle af de her. Se, det var en sød lille læn. Den tror jeg, vil bruge. Og det er igen bare en julestjerne, som er lavet lidt på forhånd. Den smutter vi på her. Hvad du ønsker, skal du få. Denne her gang, der putter jeg ikke noget skumpude på. Der sætter vi den bare på, som den er. Stikker den her ind imellem. Og finder måske et sted, så man kan se lidt af de forskellige farver. Eller skal den sidde her? Jeg tror, den skal sidde her. Jeg fjerner lige den lille limplat, jeg fik lavet. Og så har jeg en limplat her også. Den skal også lige væk. Wood. Den kom til at sidde her. Sådan. Og man kan jo også tage noget perleværk. Skal jeg lige se, om jeg har noget liggende sådan lige her. Det har jeg nogle gange. Noget, der ligger og flyder. Lige se, hvad det var, jeg fik fat i et eller andet. Det var sådan en grøn et eller andet. Det tror jeg faktisk, nej, den er ikke grøn. Det en, jeg har lavet selv, det er en Nuvo. En Nuvo Drops. Det var en perle. Den kan vi ikke bruge. Men nu er der sådan en fin lille hjemmegjort perledems her. Den skal jeg nok løfte, så I kan se. Den har jeg lavet på en eller anden live. Når det her tørrer, så bliver limen jo lys nedunder. Og så vil man kunne se, at den faktisk er gennemsigtig med en lille smule sådan grønt i. Se, så fik vi lavet et hurtigt gavemærk her. Jeg skal lige holde den rigtigt. Og så skal jeg se, om jeg kan få den op til kameraet, så I måske kan se den der drops. Og så skal den lige, det var for langt. Den skal lige fokusere lidt på det. Sådan, kan I se min drop? Enuvodrop.yes. Hjemmegjort. Sådan. Det var to. Så har vi det her lidt kedelige mærke. Det kan jeg jo sværte først, hvis jeg ville det, for at give det lidt farve. Og det vil jeg gerne. Så
Så vi starter lige med at gøre sådan. Det glemte vi jo på den i midten, men de behøver heller ikke at være ens. Så nu gør vi lige lidt sådan her. Og jeg tror faktisk, jeg gør lidt mere, så nu gør jeg lige sådan her lidt. Men ikke over det hele. Bare sådan lidt. Sådan. Så har det lidt kedelige mærke fået noget farve. Og så kan jeg også pynte, og jeg behøver ikke at gøre det lidt lige så vildt, som jeg gjorde her. Jeg kan også bare vælge at tage en eller anden pynteting. Nu skal jeg lige se, hvad tog jeg ellers frem. Jeg tog bare noget græn. Bare, så vi tager lige noget græn her. Der er en guldgren. Vi ser, om jeg har to guldgrene, eller der kun var en, der er så med en mere. Vi tager lige to guldgrene. Og så kunne vi tage en. Hvad skal vi tage? Skal vi tage en af de her små misteltæer lignende ting? Sådan en der. Eller noget med noget rødt måske. Eller begge dele. Ej, for hvis vi bruger en rød blomst, så behøver vi ikke. Så skal jeg have en lille smule nedunder, men det behøver ikke være det helt vilde. Så jeg kigger lige igen. Og nogle gange så har man noget, der skiller helt ud. Man kan nøjes med at have en guldbaggrund, men det er måske lidt dumt, når jeg skal have guldblade på. Så den vil vi ikke have. Se, nej, se, der var noget andet. Der var sådan en blågrøn ting. Ja, nu laver vi et helt simpelt lidt. Jeg kan selvfølgelig tage min skæremaskine og skære det pænt lige. Jeg kan også lade være. Så nu laver jeg igen sådan en skrå ind her. Så er der nemlig ikke nogen, der lægger mærke til, at mine vinkler ikke er, som de skal være. Og den sætter jeg herover. Og hvis man ikke kan lide, at den der vinkel er lidt skæv, jamen så må man jo lige skære den eller klippe den. Typisk gør jeg ikke så meget ved det, fordi i den sidste ende, så synes jeg ikke, der er nogen, der kommenterer, at de kan se, at jeg har lavet det af noget rest. Så på med den. Og jeg vil gerne have den derfra. Jeg kunne jo sætte den her, hvis jeg synes, jeg skulle have to dele på. Men det gør vi ikke. Vi skal have en blomst. Så skal vi have nogle guldgrene her, der skal stritte op. Ja. På med blomsten. Den sætter vi lige her ned i kanten. Og så er min grænguld her, eller guldgræn, eller hvad vi skal kalde den. Den ryger lige en smut ind under. Jeg skal lige have limen til at hæfte. Det er nogle gange lidt svært på noget glitterkarton. Og så sætter vi lige en dims mere der. Så havde vi også sådan en lille gren her med noget farve. Jeg tænker, vi tager den hvide. Vi holder det sådan lidt i neutral. Den stopper vi lige ind her også. Kan lige flette den sådan lidt ind imellem her. Sådan. Og så kan den her, den kan hedde fra dig til mig. Eller god glædelig jul og godt nytår. Jeg tror bare, den skal hedde glædelig jul. Og jeg tror faktisk, den skal være meget simpel glædelig jul. Så jeg sætter den bare på, som den er, og stikker den lige op her. Så ser det ud som om, at det er sådan en fane, der ligesom sidder på mit, på mit karton bagved. Så også her, meget simpel. Jeg kan selvfølgelig pynte den med lidt glimmer, og jeg kan sprøjte lidt ink på, så der kommer nogle pletter, eller hvad jeg nu synes. Så det her var en hurtig visning af, hvordan kan man lave nogle tag, som hurtigt bliver en million. Fordi jeg kunne også lave et tag med det her på, og så bare sådan en lille tekstting, og en lille bitte gren. Her der står Christmas Hugs. Og synes, at det er fint, og hvis man synes, det er fint, så skal man gøre det. Så skal man blive herovre. Nu kommer jeg til at vise det, vi egentlig skal lege lidt med. Så jeg tager lige noget herude. Jeg skal lige finde det rigtige, jeg tager herude, fordi de er nemlig sat sammen. Yes, det var sådan her. Læg med den. Man kunne også lave et kort, bare med sådan en lille nisse på.
Og sådan en lille tekst, der hedder, nu har vi jul igen. Eller ikke en nisse, en garter hedder det. Sådan. Igen, vi behøver ikke gøre så meget. Og måske vil jeg gerne have den herover. Vi kunne lige prøve at kigge. Jeg har også en med stjerner på. Fordi vi skal faktisk lege med ham her. Det her, det er bare hvidt karton med igen min guldtråd, der er viklet rundt om. Skal I se her. Nemt og simpelt. Nu er det jul igen. Den tror jeg egentlig, at den kunne jeg godt. Den kunne jeg godt bruge. Så det sætter vi lige på. Og så skal vi til at lave nogle garter sammen på forskellige måder. Ikke fordi der er ikke så mange forskellige måder at gøre det på, og men det skal I bare se. En garter er jo også det, ligesom det er et fødselsdagsmotiv, så kan det jo også sagtens bruge til jul. Så når jeg om lidt her har ryddet mit bord, så skal vi kigge lidt på noget garter her. Og jeg limer den bare på. Behøver ikke altid at være en masse sådan fine måder, jeg gør det på. Og det jeg jo så gør med resten af mine rester, hvis jeg tænker, de kan bruges igen, så ryger de tilbage i min æske. Og igen, altså bare sådan nogle tynde sølv og guld ting fra vores trommer. Lad være med at smide det ud, hvis I skal lave gavemærker. Nu skal jeg lige finde sted at lægge de her kasser. Sådan der. Og så blev der lige skrevet, han kan laves op til den standhaftige tinsoldat. Hvordan ser den standhaftige tinsoldat ud? Nu kommer jeg til kort med min viden om den standhaftige tinsoldat. Er det ikke også en garter, havde jeg nær sagt? Det ville jeg da tro var det samme, men det kan da godt være, det er min uvidenhed. Vi fjerner lige dem her, tænker jeg, vi skal bruge. Dem her fjerner vi også lige. Så vi lige kommer ned til en bordplade, så I kan se noget igen. Det der var noget andet. Når han mangler et ben, ja, så er det nemt. Så korter man bare et ben af ham. Godt. Nu rykker vi lige lidt rundt her. Og så lægger vi dem her. Så kan I jo kigge lidt på dem. Vi skal nemlig lege med denne her garter. Som den hedder. Det er en Tree Scoops garter, og den er på lager hos Luna Hobby. Jeg har ikke nået at tjekke, hvor mange han har på lager, men han har den på lager. Så skal vi lave den på forskellige måder, og der viser jeg lige, hvordan vi skal lave den. Denne her, den er lavet, hvor jeg har skåret basen i sort. Og så er der nogen, der vil opdage, at der er noget, der mangler. Det skal vi nok komme nærmere ind på. Undskyld. Så har jeg lavet nogen, skal lige lidt bringe væk, hvor er de er lavet sådan her. Holder den lige op. Der vil I lægge mærke til, at øjnene er ikke sorte. Øjnene er hvide med en lille prik i. Sådan. Og forskellen på ham her og denne her, er, at den ene har hænder, den anden har ikke. Det er forskellen. Så har jeg lavet en udgave mere. Vi tager lige en lille bunke mere her. Sådan. Det er garteren igen. Uden hænder. Så har han fået hul i hatten. Og når vi vender ham om, så har han fået en bagside. Og det er fordi, at han kan komme op og hænge. Ingen hænder, ingen småkager. Jamen, jeg tror heller ikke, han skal have småkager, for så tror jeg ikke, han kan passe sin uniform. Så det tror jeg egentlig er meget godt. Den sidste, og det er den, jeg tænker, der måske flest, der måske er interesseret i at lære at lave, hvis man ikke allerede kan det lille tricks. Det er denne her. Og der er snor i, fordi det her, det er gavemærket. Det her kunne også være gavemærket. Det kunne denne her også.
Og så kunne man skrive på bagsiden. Det kommer lidt an på, hvor meget plads man vil. Eller så sætter man den decideret på et gavemærke. Men denne her, den er sit eget gavemærke. Sådan. Jeg har bare ikke fået stemplet herinde i. Men det behøver man jo heller ikke. Man kan godt selv skrive til Helle, til far, fra mor, eller hvad der nu skal stå. Men det her, det er et gavemærke. Så vi skal over i tinsoldat verden. Vi rykker lige lidt af alle de dimser, sus hun får hævet frem. Sådan, og sådan, og sådan. Jeg har snydt lidt. Og det er fordi, jeg har simpelthen siddet og leget. Men det er ikke meget, jeg har snydt. Det er bare en lille smule. Jeg har skåret nogle snore til. Og det her, det er sort itogarn, som jeg har brugt. Det er det, man kan krølle. Men jeg synes egentlig, det er fint og passer fint til en sort garter. Så har jeg skåret nogle dele her. Og der tror jeg måske lige, jeg skal have et... Det har vi ikke et eller andet stykke papir. Ellers så kan vi få det. Fordi det kan være lidt svært at se. Det var ikke der. Ved I hvad? Jeg har den her fantastiske, hvis jeg kan få den ud, flotte farve, som hedder lyserød. Fra alle mine baby shower og baby albums. Det var lige i nærheden, så vi gør lige sådan her. Så er det lidt nemmere at se de her dele, der er. Sådan. Og så tager vi lige den her frem. Sådan. Jeg har skåret lidt her. Jeg har ikke skåret kroppen, men jeg har skåret nogle kryds. Sådan her. Også en der. Så har jeg lavet nogle trøjer, hvor jeg har sat krydset på. Jeg har også nogle trøjer, hvor krydset ikke er sat på. Eller der var i hvert fald en. Der var to. Og trøjerne, det var den her. Så har jeg skåret hans bukser. Det er alle de blå. Så har jeg skåret hans sko. På billedet her er de grå. Jeg kan bedst lide de sorte. Så jeg har skåret sorte sko. Sådan. Og jeg har bare brugt rester. Så mine bukser er heller ikke helt samme nuance. Og det skal jeg kun være opmærksom på, hvis jeg laver en garter med en forside og en bagside. Så har jeg skåret hans hjelm eller hue. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad sådan en hedder. Og jeg har skåret hans ansigt. Og der har jeg skåret det i noget rest, sådan naturfarvet noget. Og der vil jeg lige vise, at denne her blok, som desværre også er udsolgt, den her, der hedder Blush. Der er flere forskellige farver, hudfarver i, synes jeg. Og jeg kan faktisk godt lide den her lidt mørke i forhold til denne her. Men nu har jeg skåret dem, så dem kommer jeg til at bruge. Men i princippet så er der jo hudfarver til alverdens mænd. Og hvis man nu gerne vil lave en garter, skulle jeg lige se, hvor det var henne. Det var her omkring. En garter. Ja, det var ikke lige den her måske. Men der findes en mere. Det er den. Eller der findes faktisk flere. Jeg har to af dem. Og hvor har jeg nu gjort af den? Den ligger her. Den, der hedder Earth Tones, jordtoner. Der kan man jo finde en brun, hvis man nu har en, der har brun hudfarve. Så kan man finde den hudfarve, som matcher bedst til det menneske, man nu skulle lave. Der er også nogen, der er sådan lidt lyser i huden eller noget. Jeg synes i hvert fald, de er gode, hvis man skal lave noget med hud, og alle skal jo ikke være ens. Så det er alle dejedelene der, lige på nær denne her. Så vil jeg lige sådan kort fortælle, at det var ikke den. Denne her, den er lavet på en sort baggrund, og det vil jeg et eller andet sted anbefale, man gør. Og det er simpelthen, fordi
Denne her er lavet på sort, og denne her er lavet på hvid. Det er den her faktisk også. Og hvis man kigger efter, for eksempel hernede ved skoene, den her er faktisk grå sko på, så vil I kunne se en hvid tone. Fordi delene, man kommer til at lime på, kommer altså ikke til at sidde super perfekt godt sammen. For gør man det, så bliver der alt for meget ledig hernede i bunden, og så skal man altså klippe af den. Og mine, de er kun stødt op til hinanden. Der er ikke noget, der overlapper. Så det skal man selvfølgelig være lidt opmærksom på. Vælger man denne her løsning, så skal man have noget andet ind bag ansigtet, hvis man ikke vil have helt sorte øjne. Og på den helt sorte løsning får man ikke nogen hænder. Så igen, så er det en smagssag. Men nu starter vi med at tage noget raskarton. Jeg har en dims lige her. Og tager en skæremaskine. Og finde de skæreblade, jeg har brugt i går. Dem har jeg ikke lagt på plads. De ligger her. Dem har jeg lige gemt noget ovenpå. Sådan. Så laver vi lige en garter her. Og nu laver jeg den lige i hvid først. Jo, jeg fik vist sagt, at de kartoner, jeg har brugt her, det er rester. Og der kunne jeg godt finde på at sidde med min skæremaskine og så bare skære løs i de rester, jeg nu har af karton. Og simpelthen bare sige, jamen hov, nu har jeg noget sort. Og denne her passer lige i størrelsen, så nu skærer jeg lige 10 baggrunde. Og så sidder jeg og hygger foran fjernsynet og lader som om, at jeg er lidt sammen med Søren. Og så sidder jeg og limer sådan nogle ting her. Så det kan man også. Hvis man så skal lave denne her smarte en, jamen så gør man lidt det samme. Jeg har bare snydt lidt på forhånd, så jeg har skåret et stykke tang. Og denne her, det jeg egentlig har gjort, det er, at jeg har lagt denne her, og så har jeg sagt, at jeg skal have lidt luft på begge sider. Og så har jeg sagt, at hvis den passer her, så skal den sidde her, og så har jeg lidt ekstra. Nå, det kender du også bare ikke sammen med Søren. Ej, det tænker jeg. Synes, jeg kan huske noget om, at din bedre halvdel hedder noget andet med det. Så tager jeg lige et lille falsebræt, fordi det kan jeg godt nogle gange lide at bruge sådan et lille et. Ej, se nu lige en fin en, jeg fandt her, som kom fra min julekasse også. Den er lækker. Så tager jeg den her. Og jeg kan ikke huske præcis, hvor midten er, så nu gør jeg det bare sådan helt tilfældigt. Ish. Jeg tror, at vi falser den ved 3¼. Og jeg har faktisk lige lavet et par stykker. Så 3¼. Og 3¼. Og bredden på denne her, den er 1¾. Kan I se her? 1¾. Det er bredden. Men ellers så måler man jo bare efter det her og vælger et stykke, man synes, der passer. Så folder man sit karton, og hvis man ikke ramte midten helt, den skulle nok bare have været lavet på 3 eller 3-1, men det er jo så lige meget. Det er, hvordan man nu har det. Det kan være, at det ene stykke karton også var lidt mindre. Ellers så rykkede jeg den ene. Pyt med det. Jeg tænker godt, han kan være der. Men jeg har simpelthen nu fået lavet denne her fold. Og så kommer hele øvelsen, der får det til at lave et gavemærke. Det her, det er jo sådan en dej, der er dejlig lige heroppe i toppen. Så er det hele meget nemmere. Det betyder, jeg skal lige tjekke, at han kan være der, det kan godt. Det betyder, at jeg skal have lagt ham sådan her. Så jeg kan se min dejkant heroppe. Jeg må ikke komme derhen, for så kan jeg kun se metallet. Jeg skal se skæredelen, som er her. Og skal nok løfte den op, så I kan se den. Nu skal jeg bare have sat det her fast.
Og det kan man jo bruge tape eller post-it-blokke, eller hvad man nu har af foretrukne hjælpemiddel til at få sådan noget til at hænge sammen. Men nu kan jeg løfte den op, så I kan se, hvordan den hænger ud over. Og når jeg nu kører det her igennem min skæremaskine, vender den lige den vej, som den her skærer, så får jeg nu lavet en tag, der ligesom hænger sammen. Og vi gør det her 3 gange, tænker jeg. Det var 1 gang. Og nu hænger den her sammen. Så jeg gør det lige igen. Det er også en super god måde at få brugt nogle af alle de der mega mange rester, man har. Uanset om man laver gavemærker med motiver på, eller man laver gavemærker på denne her måde, så er det nemt. Sådan her. Imens jeg lige skærer den sidste, så tænker jeg, at jeg trykker altid forkert, at vi skal have... kunne I ikke se, om man kan finde en soldat eller en garder? Så må I gerne poste noget soldat eller garder. Jeg ved faktisk ikke, om der er noget, men nogle gange så kan det være godt at ligesom skal ud og lede efter noget. Det her, det er ikke ligefrem soldater eller hvad. Det ligner måske mere en pilot, men skal vi se, om der er noget herhenne. Om jeg kan finde noget sådan ret nemt. Jeg skal nok være i den der. Nej, jeg synes ikke, jeg kan se nogen garter. Men det kan være, at I er heldigere end mig. Jeg kan se, at der er nogen, der laver noget. Ellers så skal I se, nu får I lige lidt af mig her, ikke? I får sådan en, ja, det ved jeg ikke. Ej, I har fundet en. Ej, hvor godt. Super. Fedt. Bliv ved med det. Et opslag per person, og lad være med at stresse, hvis I ikke har fundet den, så giver jeg god tid til at finde den. Går det helt galt, at man ikke kan finde den, når jeg begynder at sige, nu er det ved at være sidste chance, så får I lov til at skrive det. Men lige nu skal I finde ikonet. Ja, jeg var I gode. Fantastisk. Og så har jeg imens skåret, så vi har lidt at lege med her. Skal lige se, jeg har måske heller ikke helt nok af tøjet og sådan noget. Så jeg skærer lige lidt imens. Jeg skal også have nogle flere kryds, tror jeg. Og der er det bare at putte på. Og det går super godt med de der garter. Fantastisk. Og jeg skærer bare lige lidt underholdning her, imens I leger. Jeg skal også lave nogle kors, så jeg skal lige finde noget mere hvidt rest. Jeg gider ikke bruge dem her, jeg har gjort klar til gavemærker. Dem gider vi ikke, så vi tager lige et kryds og en rest. Der må være noget lidt småt her. Nu var det jo ikke så længe, før de der gummiapen julekalender, de dukker op. Og der skal jeg altså lige have fundet ud af, hvordan jeg gør, fordi at når 1. december kommer, så er jeg altså i sommerhus. Og jeg kommer ikke til at lave live med julekalenderen hver dag. Men, hvad lavede jeg? Lagde jeg den forkert, eller hvad? Det tror jeg, jeg gjorde. Men jeg kommer til at lave live med julekalenderen. Det er bare et spørgsmål om, hvor mange og hvilke dage det bliver. Det har jeg ikke helt slået fast endnu. Det skal også lige passe ind i mit arbejde. Jeg har næsten gang i 2 projekter. Ej, det er nok mest det eneste, eller en, der når at komme i gang. Så jeg faktisk lige skal lige sidde og lave noget på det ene projekt og læst kravbeskrivelse til det andet projekt, som rigtig går i gang i det nye år. Så
Så jeg har lidt arbejdstravlt. Det er ikke normalt, at Sus tager hjem fra arbejde, og så sidder hun en 2-3 timer efterfølgende og arbejder videre. Men det er jeg desværre nødt til, når der er nogle deadline, der skal overholdes. Dem har jeg ikke så tit. Så indimellem må man bøje sig lidt. Ej, hvor går det godt med garter. Nu tænker jeg, at for jer, der måske ikke har fundet den der garter, I må gerne skrive garter nu. Og så får I lige et lille minuts tid endnu. Sådan cirka. Se mere. Ej, nu skal jeg se mere. Nå, der var bare lidt flere. Asta havde puttet lidt flere garter på. Og der var også kommet noget trummenåd. Det kunne også være en garter. Og kun et opslag, Ellie. Ikke to opslag, kun et. Trummen, det er også noget garter. Det vil jeg give dig ret i. Og jeg tænker, der er sådan et lille halvt minuts penge til, at man kan nå at skrive. Eller putte noget garter på. Garter, garter inde, må det være. Majbrit har slået op. Vi må hverken sige han eller hun. Vi må sige garter person. Det er så fantastisk, at man kan blive halshugget for at sige det, man har sagt hele sit liv måske. Sådan her. Så har jeg skåret lidt mere her. Så ser vi lige, hvad vi får ud af det. Sådan. Og sådan. Så tænker jeg også, at vi er nået dertil, at jeg kan finde en seddel. Og jeg kan begynde at skrive på min seddel. Og der skriver vi, skal altid tjekke her, den 16.11.2023. Og så skal jeg være lidt hurtigere til at sende det til Karsten, fordi jeg glemte det faktisk i sidste uge. Men det er godt, at der aldrig er panik, når jeg glemmer det. Der bliver bare pænt skrevet tak, når jeg så skriver. Så det er godt. Første vinder er et gavekort på 100 kroner. Det tænker jeg er sådan et dejligt rundt tal. Og det skal være. Ja. Det bliver sørme. Oh. Asterask. Nej, det er dårligt skrevet, Sus. Tror I, at Karsten kan læse det? Asta og Rask. Sådan. Stort tillykke til dig, Asta. Du skal sende en mail. Den kommer her. Til Luna Hobby. Ja, det skal du også. Det hedder info@lunahobby.dk. Og så skal du skrive, at du er vinder i emnefeltet, eller overskriften, eller hvad man kalder det. Og du skal bare skrive, at du er vinder af denne her dato, at du har vundet et gavekort på 100 kroner. Og så, skal han vide, om du vil handle fysisk i butikken, eller om du handler på nettet. Så det skal være et online gavekort. Så stort tillykke til Asta. Sådan. Og se, vi er rigtig mange på. Bliver vi ved med at være rigtig mange på, så når vi i hvert fald et gavekort mere. Måske to gavekort mere, så har jeg ikke lovet for meget, tænker jeg. Nu putter jeg lige den her rest heroppe i. Sådan. Jeg har ikke taget nogen stempler frem til at stemple til og fra. Så det her kommer vi til at lave uden til og fra. Så skulle jeg vise det der lille trick. Hvis man nu bruger den sorte, og man sætter denne her på, så får man sorte hænder. Og derfor har jeg valgt, at hvis jeg har sort baggrund, så er der bare ingen hænder. Så jeg tager en fin lille saks, og så klipper jeg den her lille dut af. Og klipper jeg lidt for meget af, så går det nok også. Fordi vi sætter jo noget ovenpå. Så ham her, han får ikke nogen hænder. Nu tager jeg lige en, hvor jeg har puttet korset på. Jeg kan jo lige så godt gøre det lidt nemt for mig selv. Så det første, jeg lige gør på denne her, det behøvede det egentlig ikke at være. Jeg plejer nogle gange at starte op i hatten. Men nu sætter vi den her krop på. Og får den sådan
pussenusset lidt på plads her. Så den er der, hvor vi synes, at man ser mindst af kartonet. For der kan godt være nogle steder, hvor at man synes, kartonen bliver synlig. Så vil jeg tage mit hoved. Hvis jeg nu gerne vil have hvide øjne inde bagved, så skal jeg nu tage et stykke hvidt karton. Tag et stykke rest og lime bag ved her. Så får jeg lavet hvide øjne. Men det gør vi ikke på den her. Vi laver bare sorte øjne. Så jeg putter lige lidt lim på denne her søde lille fætter. Og det er faktisk nok en fordel at sætte huen på først, så huen kommer til at sidde lige, når jeg nu tænker mig lidt om. Men den sidder fint der, tror jeg. Så tager vi huen på med den. Og herned. Den skulle man nok have startet med, vil jeg nok tænke lidt. Men det går, fordi jeg har den sorte baggrund. Så gør det ikke så meget, hvis den er lidt skæv. Og nu klatter jeg med min lim igen. Sådan her. Så tager vi nogle bukser. Jeg tror lige, vi tager de her blå bukser. Den her er en lidt anden farve. Jeg skal lige have... Ja, det ser fint ud. Vi tager nogle bukser her. Det var lidt overdrevet med lim. Det behøver man ikke at gøre så meget. Så får vi bukserne til at passe her. Man behøver ikke at bruge den her baggrund. Man kan godt bare bygge ham op direkte på det underlag, man skal bruge ham på. Men det kan være en fordel at samle den på den her måde. Så tager jeg de her sko og putter lim på den. Og får sat dem på her. Og der vil være enten lidt luft i toppen eller i bunden, hvis man sætter det i en eller anden retning. Eller så kan man prøve at sætte det sådan lidt i midten. Det prøver jeg her. Sådan her. Så nu har jeg faktisk lavet en garter, og vi har snydt. Han har ikke nogen hænder, og det er fint for mig. Hvis jeg nu skal lave bagsiden, så er det smartest at have gjort det på sort. Fordi sætter jeg huen på, så vil der jo være et hul, hvor han er hvid. Og jeg kan jo ikke rigtig sætte det her ansigt på bagsiden, hvis jeg gerne vil have det i ryggen. Hvis jeg gerne vil have, at det er to gardere, så der, de kigger hver sin vej, så er det fint. Men jeg vil godt give en illusion af, at det her det er to forskellige, eller det her det er én garter. Nu kom jeg derhen, hvor jeg brøvler. Så jeg tager en bluse. Nu fik jeg taget en uden kryds på. Jeg vil gerne have krydset bagpå. Og det kan godt være, at det ikke ser sådan ud i virkeligheden, at det er et kryds på bagsiden. Det ved jeg faktisk ikke. Men det må da godt være på mine. Så vi sætter en bluse på. Og så tager vi lige et kryds. Jeg kunne have taget en af de andre bluser, men det blev lige en, der ikke var noget på. Der er sådan nogle små lige kanter hernede. Og de passer perfekt hernede i hjørnet. Så hvis man rammer rigtigt nede i hjørnerne, så sidder den perfekt, hvor den skal sidde på resten af garterkroppen. Så tager jeg et par bukser. Og I skriver altså bare igen, hvis jeg har overset et eller andet spørgsmål eller noget. Nogle gange så glemmer jeg at kigge lidt op. Så får han bukser på. Sådan. Lige den ind på plads. Og så giver jeg ham skoene på igen, fordi i bund og grund er der jo ikke nogen, der kan se, om det her det er forsiden af skoene, eller det er hælen på skoene. Så derfor får han lige et lag mere på. Sådan. Og så vil jeg nu klippe et hul, sætte en snor i, så har jeg en hængegarter, ligesom denne her. Men der er bare lige en lille forskel, og nu tager vi den lige her op, og så lægger vi den her, og så skal vi se, om I kan se forskellen. Det burde I kunne se. Fordi den ene, han har fået pudset sin sko, det har den anden ikke. Og jeg kan godt lide, at han har pudset sko på, hvordan gør vi så det? Jamen, der bruger jeg, du kan gøre to ting. Du kan bruge noget embossing sværte, enten ved hjælp af en tus, eller ved hjælp af din stempelpude, og så kan du putte klar embossing på, og så emboste.
Men man kan gøre noget, der er meget nemmere. Man kan bruge det her glossy accent. Og det man så gør, det er, at man bare nede på fødderne, jeg skal nok komme til at løfte den op, så I bedre kan se den. Men hernede på fødderne, ups, den løb hurtigt, der tegner jeg med den her. Spish. Man må endelig ikke ryste den, for så får man en hel masse luftbobler i, og vi vil helst ikke have luftbobler i den her. Sådan. Så. Og så skal det her tørre, og det tager altså lidt lang tid at tørre. Så bagsiden kan jeg først lave, når det her er tørt. Og nu holder vi den lige lidt op, og så skal jeg lige se, hvor jeg skal være. Jeg skal være der. Hvis I så kigger rigtig, rigtig godt på den, så kan I se herovre, der er to små bobler. Det kan I måske godt se. Skal jeg se, om jeg kan gøre det heroppe fra. Det man så gør, det er, at man tager en nål, og så prøver man at se, om man kan ramme på dem. Jeg tror, jeg ramte den ene. Og så skabte jeg lige nogle nye. Der. Og så kom der også en herovre, men den hoppede ud igen. Det er jo fordi, jeg lægger sådan et lag på, og det står og flyder rundt. Men nu tror jeg, jeg har lukket boblerne. Nogle gange, hvis man har en lidt stor boble, så laver den sådan et månekrater. Så skal man lige tage lidt glossy accent igen og putte op i krateret. Så laver den måske en ny boble, så prikker jeg hul på den. Så skal det nok blive fint. Nogle gange glemmer man at prikke bobler. Det er ikke jordens undergang, men det bliver bare lidt pænere. Nu skal den her så ligge og tørre. Og for at jeg ikke skal ødelægge den, så bliver jeg nødt til at få den lidt op i højden. Så hvor ligger vi den, Sus? Vi lægger den her. Så vil den tørre. Nu prøver vi så lige at lave en hvid. Og det er simpelthen, så I kan se den forskel, der er, når jeg sætter dem på. Nu starter vi med huen her. Sådan. Og jeg kunne faktisk godt tage sådan en. Skulle vi ikke tage den her, der skal være et gavemærke? Så jeg sætter lige huen på her. Ud til kanten. Sådan. Så tager jeg ansigtet her. Og der kan jeg lige vise noget andet, man også kan. Men nu tager vi lige den måde, jeg vælger at gøre det på. Jeg sætter hans ansigt på her. Og prøver at sætte det, så jeg får så få hvide kanter som overhovedet muligt. Vi tager hans krop, eller bluse, eller jakke er det jo nok mere. Sådan her. Ups, det gør jeg ikke. Jeg skynder mig lige at tage den af. Det første, jeg gør, det er, at jeg tager en tus, og der kan jeg anbefale den her. Det behøver ikke at være en Copic Chow. Det kan godt være en Copic Sketch. Skal jeg lige tage en sketch? Det er sådan en her, eller den her nok mere kendt, den her facon. Denne her, det er en Copic Sketch. De har denne her facon, og de andre har denne her facon. Og der er lidt prisforskel, men farverne er de samme. Og hvis man får den, der hedder E21, den er rigtig god til hud. Og jeg har kun en 20-25 af de her tusser, så det er ikke fordi, jeg er det store tegnemenneske. Men jeg tager med den her tus, og så farver jeg hernede, hvor hun har sine hænder. Eller undskyld, han har sine hænder, men det kunne godt være en hund. Så farver jeg bare sådan lige lidt rigeligt. Sådan der. Og så sætter jeg blusen på, og på den måde har jeg skabt nogle hænder. Så der er selvfølgelig en fordel ved at have noget hvidt nedunder, fordi så kan vi få de her hænder synlige. Skal vi lige ramme rigtigt? Sådan her. Og han skal have nogle bukser på. Og så skal han selvfølgelig også have nogle sko på. Eller støvler. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad de har på.
Jeg kender ikke en, der... Jo, jeg kender faktisk en, der har været garter. Men han var garter, før han begyndte at arbejde der, hvor jeg arbejder. Så jeg ved, han har været garter. Og så har jeg faktisk en chef, der har en søn, der er ved at blive garter. Men jeg ved egentlig ikke præcis, hvad de er på. Og prøv nu at se her. Når jeg nu skal putte de her sko på, så kommer der til at ske det her. Prøv lige at se. Så meget får jeg i overskud på denne her. De har støvler på. Tak, Rikke. Og det har jeg måske ikke lyst til at skal være sådan. Enten så kan jeg klippe det af, eller så kan jeg tage en sort tus, eller så kan man tage en anden tus. Og nu tager jeg en Copic igen, og det her det er faktisk en grå. Det er en, der ser lidt anderledes ud. Den hedder C8. Så jeg tager lige med den her C8, og så farver jeg lige hernede. Det er sådan en meget mørk grå, men den er alligevel ikke sort. Så tænker jeg måske, når den tør op, så ser det lidt sådan fornemmelse af, at det er en sål, han har på sine sko. Ja, nemlig, at det kan være såler. Jeg kunne måske godt have brugt en, der var en lille smule lyser. Men den tør lige så stille op og bliver lidt lyser. Det, der så er med denne her, så kan det jo godt være, at jeg tænker lidt, at der er lidt for mange hvide kanter, og vi mangler også hans øjne. Så kan man jo tage sin yndlings sværte, som man godt kan lide at sværte rundt. Det kan være sort, det kan være grå, det kan være her, nu er det vintage foto. Så jeg kører lige så forsigtigt en tur rundt her, for at se, om jeg kan skjule nogle af de helt sådan hvide yderkanter, der måske er. Og det er jo igen en smagssag, om man vil det. Nu prøvede vi bare lige at gøre det på ham her. Men har du hvidt nedenunder, så kommer det til at ses. Ellers så skal du sidde og tegne med en tus. Det kunne man jo også have gjort. Man kunne også godt have taget den her. Og så have startet med at markere, at her har vi nogle hænder. Så har han en rød bluse på. Den har jeg tilfældigvis også. Jeg kan jo godt lide rød. Vi skal lige finde den røde, den er her. Så har han en rød bluse på, så jeg tegner her imellem noget rødt. Og det går ned til nogle blå bukser, men så er der i hvert fald rødt. Så tegner vi lige herop. Tegner vi også lidt rødt. Vi kunne også tegne her i kanten. Så får vi jo ikke de der kanter faktisk. Men det kræver så måske, at man har lidt den, de rigtige farver. Jeg tænker, at det blå, jeg har gang i, det er også sådan en standardblå. Så der kan vi lige, skal jeg åbner altid den forkerte ende, der kan vi lige give noget blåt buks her. Den kan også få en blå streg der, men jeg tænker ikke, det er nødvendigt. Så sådan her kan vi faktisk farve vores egen lille garter, hvis vi vil. Så skal vi have noget sort, det blev ikke lige sådan en Copic tus, fordi det har jeg ikke, så nu laver vi den lige med noget sort. Og på huen her, den går helt ned. Så derfor så tør jeg godt lave hele turen her i sort. Så er det selvfølgelig mindre, man kommer til at se kartonet, når man har gjort det her på forhånd. Men for nogen synes de måske også, det er en lidt stor opgave at sidde og gøre. Det samme kunne jeg så lige gøre her, hvor jeg tænker, at jeg skal have hovedet. Sådan cirka. Det er måske lidt her omkring. Man skal så selvfølgelig bare passe på, fordi... Nu får jeg jo, når jeg sætter hovedet på ham her, så får han altså hudfarve inde i sine øjne. Sådan her. Men jeg tænker egentlig ikke, det gør noget, fordi hvis jeg lige skulle vise noget med øjne, og vi skal nok også lave ham her færdig. Men nu tager vi lige og sætter lidt på her, så vi har noget styre efter. Så kan vi også lige se, hvordan min aftegning her, om den hjælper noget, når man har sådan et enkelt kort her. Det gør det faktisk, at man lige har tegnet omridset her i huen. Så skal jeg den her på, og der er det, jeg skal bruge noget hvidt. Og nu smed jeg vist nok min hvide rest, lille dut væk, jeg havde lavet, men så tager vi bare et stykke af det her. Det man nemlig kan, og det er noget, som Bailene har vist, det er, at man tager det ansigt, man skal bruge. Og så holder man det derned, eller herned,
Så skal man finde en blyant eller en meget fin tus. Og jeg skal lige se, om det er den her, jeg synes, der er meget fin. Det kunne det godt være. Så holder vi lige den her på. Den er lige småt nok, men det går. Så prøver jeg så godt, jeg overhovedet kan, og lige midten laver to prikker. Og da de her øjne er meget, meget små, jeg skal nok prøve at løfte dem. Men da de her øjne er meget, meget små, så laver den egentlig ikke så små prikker, den her. Jeg klipper lige de her af. Sådan. Så nu har jeg to prikker her. Og hvis jeg kan holde det rigtige her op i luften, så kan jeg nu, og det kan man gøre med alle dem, der er huller, så kan jeg nu placere mine øjne. Jeg skal lige holde det stille her. Så han kigger ned, så han kigger lige i midten, så han kigger lidt ud til siderne. Nu det her hvide er meget småt. Men jeg kan nu rykke rundt på den her, så jeg får øjnene der, hvor jeg gerne vil have det. Og det kan være en fordel, hvis man synes, det er svært at lave de her øjne. Så laver vi lige en klat lim. Den der i midten var måske lidt stor. Og så får man placeret øjnene, hvor man synes, de skal være. Det gør jeg lige. Så vi drejer lige lidt med den her. Jeg skal lige sikre mig, at der ikke er noget hvidt. Se, han får så nogle øjne her. Og så tager man sin saks. Og så klipper man bare lige lidt væk her, sådan lidt inde bagved. Det er også derfor, vi kun putter nogle klatter lim på, så nu ser den sådan her ud bagfra. Og så kan vi jo tage vores garter og lime på, så får han alligevel hvide øjne. Selvom jeg havde givet den farve her i hele hovedet. Sådan. Så skal han lige have sin bluse på. Sådan. Og sine bukser. Og skal vi ikke lige have en konkurrence til, fordi tiden løber hurtigt, kan jeg se. Jeg tænker, at vi laver en mere på 100 kroner. Og denne her gang, så synes jeg faktisk, at vi skal have, ikke det, jeg finder her, fordi jeg starter altid lige med sådan en her. Men kunne I ikke se, om I kunne finde noget, der ligner en fe eller en engel? Fordi det er jo også sådan et julemotiv, tænker jeg. Så laver jeg lige den her færdig. Så glemte man jo egentlig, at man også kunne lave en sort herop. Så det gør vi lige. Sådan. Og så sætter vi den her på. Sådan her. Jeg tror lige, jeg trækker den ned, fordi der var faktisk en lille sådan kant. Så ser han sådan her ud. Ja. Hvor er I gode. Super. Så tager jeg lige den her. For den skal også have nogle øjne. Og det jeg bare gør, det er, at jeg igen tager min lille tus. Og det skal man selvfølgelig ikke gøre, hvis man ikke er god til at gøre det ned i noget, og man tænker, det ødelægger jeg. Jeg ved ikke om den her, nej, jeg tror det er samme spids, men nu tager vi lige en anden. Og jeg putter den simpelthen bare herned og laver en prik. Det var måske lidt mindre end den anden. Og ellers så kan jeg lave det lidt større og lidt større. Hvis jeg rammer min kant, så kan det godt være, at det bliver lidt voldsomt øjet. Men jeg tegner dem bare. Så det var den, jeg lavede her, og det var ham her, hvor vi styrede øjnene lidt. Så skal vi have lavet det til et gavemærke, og der er jeg heldig, og der har jeg ikke kunne finde på Lunas Hobbies hjemmeside, om de har noget ala det her. Men man kan jo lave hul med en syl, men jeg er altså så heldig, at jeg har sådan et værktøj her, som laver et lille bitte hul her. Det viser den her op. Skal lige vinkle den, så I kan se hullet. Der. Lille bitte hul kan den her lave.
Og i tilfælde af, at jeg skal lave det på... Det var ikke den. Det var den her. Min tag. Jeg havde ikke lavet en tag. Var det taggen, jeg havde puttet? Nej, det var det da ikke. Der er en. Den er her. Der. Sådan. Så åbner jeg den. Og så kigger jeg lige, fordi den har sådan en spids hernede. Så jeg kigger lige, hvor min spids rammer. Og så bruger jeg min spids, fordi jeg laver den lige midten, hvis jeg kan. Og I laver bare engle. Det kunne jeg godt. Så tager jeg det her fantastiske Ito-garn. Og det er nemmere at tage de her to ender i, synes jeg, end at tage lykken igennem. Så derfor så prøver jeg altid at få de her to i, og nogle gange så må de i og to omgange. Det måtte de denne her gang. Der ramte jeg kun med en. Sådan her. Så kommer jeg igennem, og I laver engler og feer og alfa. Det er perfekt. Når jeg sidder med sådan noget her i hånden, så sætter jeg altid lige en finger på, for så er jeg sikker på, at jeg ikke får hævet den ud. Og så laver jeg lige min knude. I det her tilfælde var det bedre den anden vej, fordi jeg er bedre til at lave knuder med højre hånd. Så jeg laver bare lige sådan en lykke her. Og man kan jo altid lave to, hvis en ikke er nok. Sådan. Og så klipper vi lige dutterne af her. Og så trækker jeg den lige så stille op. Sådan. Og så har jeg lavet et fint gavemærke. Og det skal måske have lidt hjælp til lige at blive holdt sammen. Og det kan man gøre ved at tage en lille klemme og lade dem ligge med noget klemme på et par dage. Så skal den nok lade være med at åbne, som den her gør. Dem jeg har her, de åbner en lille smule. Men ellers så kan man jo bruge en glue dot eller noget andet til at lave en lille limklat til at lukke sammen. Så det var gavemærke 1. Det her var egentlig gavemærke 1. Så var det her en 2'er. Så har vi dem her. Og så tænkte jeg egentlig, at vi lige skulle prøve at gøre noget andet. Så skal lige igen. Det var her. Så nu tager vi sådan en rund cirkel her. Og der tager man jo bare den cirkel, man nu har. Nu var det lige dem her, jeg havde i nærheden. Så vi finder lige en cirkel eller to. Hvor store man nu synes, de skal være. Nu tager jeg ikke den helt store. Den undlader vi. Og det behøver jo ikke at være en, han er dækket på helt. Skulle ikke bare prøve at tage sådan en? Vi kunne også lige gøre noget andet. Hvor gjorde jeg dem? Da. De var lige her. Fra Luna Hobbykuglerne her, der tager vi lige sådan en, eller hedder de ikke det? Jo, de hedder, kalder man dem ikke kugler? Jo, julekugler. Der tager lige den her dut, og så putter vi lige lim på den her dut. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvad jeg vil. Jeg tror, jeg vil den her vej. Sådan. Så ligger en lille klat lim. Så tager jeg ham her. Og så sætter vi ham på her. Og så holder vi lige lidt stille. Sådan. Så har jeg lavet den her lidt anderledes. Det kunne også være en julekugle til juletræet. Så ville jeg nok anbefale, at man havde lavet sådan en... Han ligger til tørre. Han er nok ved at være tør. At man laver sådan en her, hvis den skulle hænge på træet, så kunne man sætte den der på, og så kunne den hænge på træet. Men nu kunne vi jo lave sådan en her, og så ville jeg stemple eller skrive bare med hånd. Jeg tænker, de fleste af os kan finde ud af at skrive til og fra. Vi behøver jo ikke at stemple det. Så kan man også få øvet sig lidt i sin skrifttype. Så bare sådan her, til og fra. Så nu har vi to. Og så havde vi dem her. Og så havde vi vores cirkler. Og hvis jeg nu vælger en cirkel, der kan gå igennem denne her. Vi tager den største, vi kan finde. Vi tager den største. Og så tager vi
et eller andet karton, og jeg går ned og tager en rest. Så jeg finder lige et eller andet rest. Hvad har vi? Der er en her. Den er lidt sjov. Jeg ved ikke, om den er stor nok, men ellers tager vi den her. Så tager man et eller andet rest. Jeg tror ikke, de her... Nej, den kunne ikke være der. Men så er der noget her med nogle stjerner på. Nu kan jeg godt tage en større skærmaskine, men det er nemmere bare at blive her, hvor jeg er. Så vi klipper lige, så den her kan være der. Og så putter vi den her i. Og det er jo en hvilken som helst cirkel, I har. Og I forresten blev færdige, så skal jeg huske, at jeg også skal trække en vinder. Sådan der. Den her rest kunne man også gemme, hvis man synes, at den ville være fin på et gavemærke. Men jeg tror, jeg smider den ud i dagens anledning. Nu har vi lavet en cirkel. En helt tilfældig cirkel. Sådan. Og så kunne man tage en helt tilfældig julekugle top. Vi tager lige den her, fordi vi nu har den. Jeg har ikke nogen sølvtoppe, så det bliver altså en guld til den her. Så kan jeg jo sætte den på, hvis jeg gerne ville det. Så har jeg lavet sådan en. Og så kan jeg sætte denne her på, så den stritter lidt ned. Jeg lige har det der lim af. Eller vi kan gøre sådan her. Hvis vi nu tager den med ikke så pæn hvid baggrund, så putter vi lige... lige tænk mig om. Imens jeg tænker mig om, så finder vi lige en vinder. Vi trækker lige vinderen her. Så der er hvid top. Ej, det tænker jeg ikke skal. Nå, jeg finder lige en vinder. Hold op, hvor har I været kreativ her. Ding. Der. Jeg kan se, Camilla kigger med. Hej Camilla. Min vinder nummer 2 er 100 kroner. Skriv lige igen. Det blev... Bum, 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 bum. Nu går du væk. Det må du ikke. Åh, det kan jeg ikke finde ud af at sige. Jeg kan i hvert fald sige det første, fordi du hedder Connie. Og så hedder du Hentrich. Det ved jeg ikke, hvad man siger. Tillykke, Connie. Hentrich. Det skulle jeg nok have skrevet med større bogstaver. Jeg håber, vi Karsten kan læse. Tillykke, tillykke, og du har vundet et gavekort på 100 kroner, og du sender en mail til info@lunahobby.dk, skriver vinder i emnefeltet, og du må rigtig gerne skrive, at du har vundet 100 kroner i dag, den 16.11., og om du handler fysisk i butikken, eller du gerne vil handle online. Når det er lige ud af landevejen, så skal jeg lige prøve igen. Hentrich. Hendrik. Er det sådan lidt tysk-agtigt? Hendrik. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil have jargon på. Nu, vi har jo det her bånd, som vi siger, ikke? Eller det har jeg i hvert fald. Eller sygtråd, eller hvad det er. Så det vil jeg have på, så jeg ligger igen en eller anden fuglerede. Nu blev den her lidt stor, så nu krøller vi den lige lidt. Nu laver vi lige lidt mere fuglerede i den. Sådan der. Og lad være med at være bekymret for, at noget de stritter ud og alt muligt andet. Så tager vi den fine garter, og så putter jeg lim på ham. Sådan cirka sådan her. Og så putter vi ham her på. Jeg skal lige finde ud af, hvilken vej jeg vil have ham. Nej, jeg tror egentlig godt, jeg vil have ham her. Bare oven på mit fyrværkeri af snore på kryds og tværs. Og så tager jeg min saks, og hvis jeg ikke vil have, det stritter ud, så gør vi jo bare sådan en fin lille, ligesom hvis det var karton. Så trimmer vi. Vi kan også klippe dem derover, der ikke var klippet over. Og så giver vi dem lige en klippe-klippe. Og en klippe-klippe. Og lidt her, og lidt der. Så dem der er herinde, dem klipper vi også lige over, bare for det. Så bliver det sådan noget...
stridt her. Se, det er næsten engelvinger, han har fået på ham her. Så tager vi en tilfældig lille tekst, som jeg jo tilfældigvis havde. Og der må jeg nok indrømme, at jeg kunne jo godt stemple og alt muligt andet. Men jeg synes bare nogle gange, at det er meget nemmere, at man kan tage noget lynhurtigt. Jeg skal bare lige finde det. Tag noget lynhurtigt, som man har. Julekram fra os til jer. Den er lidt for stor. Vi må have noget mindre. Kom jul, kom sne. Til dig fra mig. Vi tager en til dig fra mig. Lim på Kalorius. Og nu har vi jo lavet fine hænder på ham. Så undskyld. Jeg tror, vi sætter ham hernede ved bukserne denne her gang. Sådan. Det var lige en tusse. Og så vil jeg igen tage den her fine hullpunch, jeg nu har. Og så finder vi lige sådan cirka midten. Klipper hullet. Og så skal vi have en snor. Den har vi her. Når jeg nu har det på denne her måde, så vil jeg simpelthen bare putte snoren en gang igennem. Og så bare lave en lykke herop. Sådan. Den sidste konkurrence, det gør vi. Vi har været så mange på i dag. Så nu tager vi en sidste konkurrence. Og den sidste konkurrence, den skal indeholde et køretøj. Fordi jeg skal som sagt snart i sommerhus, og det foregår i et køretøj. Vi skal ikke flyve, vi skal bare køre i sommerhus. Og igen vil jeg gøre det lidt nemt for mig selv, og så vil jeg bare skrive til. Og så vil jeg hernede skrive fra. Og så kan man jo selv bestemme, hvordan man vil skrive sin navne på denne her. Sådan. Og jeg skal jo starte den. Jeg plejer jo at starte den. Det var da helt vildt, som jeg nu har fået tus i halsen. Så går I i gang med at lave noget køretøj. Super sushi. Skulle visningen være kommet før hos jer, så er der altså ikke noget problem i det. I skal nok, hvis jeg var for lang tid om at sætte den op, så bare noget køretøjer på. Super duper. Så kan jeg lige rykke lidt her. Nu er vi nemlig kommet derhen igen, at det hele bliver lidt uoverskueligt. Vupti. Han er da fin, ham her. Og nu ham med min sko. Han er faktisk han er ikke helt tør. Han er stadigvæk mælkehvid. Hvis han er mælkehvid, som I kan se her på midten, så er den ikke tør. Men når den er tør, så kan jeg vende den om, og så kan jeg putte på hans fod igen. Og jeg kan også på denne her lave et hul. Se om jeg kan ramme i midten. Der måske. Og så kan jeg få ham op og hænge på en troldegren eller noget andet. Det blev så ikke lige midten. Det blev skæv. Så er der ham her, vi ikke nåede at sætte på. Men han kunne jo bare få en... Nej, det havde vi her. Der havde vi en med dut på. Her havde vi det åbne gavemærke. Der har vi ham, der skal tørre. Og den sidste, den ved jeg ikke lige, hvad jeg gør ved. Så den tror jeg, vi venter lidt med. Eller jeg venter lidt med. Fordi nu har vi også brugt tiden. Og jeg havde jo som sagt arbejdet til næsten lige inden jeg gik på. Det er ikke sådan, når man er travlt. Se, det er selvfølgelig lidt svært at se det her. Vi tager lige et stykke hvidt karton. Fint hvidt karton. Og så kan vi lige tage de her garter på. Så man kan se det gavemærker. Her kan vi vise en med en dut. Og en, der bare er sort. Og en, der ligger tørre. Og så var der de her to, hvor vi brugte en tilfældig cirkel. Her brugte vi et fint tag. Og her, der lavede jeg nogle hurtige gavemærker.
ved at simpelthen have rester på lager. Gemme mine rester. Og så var der den her, vi igen skulle huske med Luna Hobby. Og det går fantastisk med jeres, hvad hedder det, køretøjer der. Det var en af de nemme, kan jeg se. Den er godt i gang. Og som nævnt, så skal der nok komme opslag på, hvornår jeg laver live med julekalenderen for Gummiaben. Og jeg lover, at om torsdagen, hvis der kommer live, når jeg har Luna live om torsdagen. Ja, nu skal jeg sige det rigtigt. Hvis jeg holder live om torsdagen, fordi Camilla når også at holde en december live, måske to, jeg kan ikke helt huske det. Men så vil det være sådan, at om torsdagen laver vi ikke Gummiaben julekalender. Der, hvor vi laver Gummiaben, det bliver en anden dag, en torsdag, og det bliver ikke tirsdag, og måske kommer der to gange på en uge. Mere lover jeg ikke på forhånd. Men bare sådan, så hvis man ikke har fået den der julekalender, og man tænker, det er lidt kedeligt at sidde og se i lejre med en julekalender, som jeg ikke har, og jeg ikke kan få, så lover jeg, at om torsdagen er det ikke julekalender. Det kan godt være, det er jul, men det er ikke Gummiaben julekalender, vi leger med. Så burde der være noget for alle i december måned også. Men der bliver selvfølgelig lidt mere for jer, der er med på julekalenderen. Og selvom man ikke har købt julekalenderen, så er jeg helt sikker på, at jeg laver noget, der kan inspirere til noget andet. Jeg laver typisk både kort og tag. Jo. Jeg viser, hvad der er i kalenderen alle dage. Jeg taler lidt som om, at man ved, hvad det er, jeg har gjort før. Det beklager jeg. Jeg vil lave live nogle gange om ugen. Og det vil være live for typisk dagens pakke og det, der har været siden sidst. Så hvis jeg nu laver det den 1. december, så vil det kun være for den 1. december. Hvis jeg så igen laver for den 4., så vil der være både for den 2., 3. og 4. Og så laver jeg enten et samlet projekt eller nogle små projekter. Og det er ikke altid, at jeg bliver helt færdig. Nu skulle jeg lige prøve at se, om jeg havde noget liggende her, som var fra julekalenderen sidste år. Fordi der er også noget andet, jeg skal se, om jeg kan nå at lave. Det var der ikke lige her. Nogle gange så er man heldig. Men jeg laver simpelthen, jeg kigger lige her, jeg har lige noget mere. Her, der var lige en lige her. Det her er fra julekalenderen sidste år. Og sidste år var der to forskellige mærker. Det er der egentlig også lidt i år. Men jeg har taget det inden fra Luna Hobbies hjemmeside. Og så har jeg lavet et af fire ark, og det kommer jeg også til at lave for julekalenderen i år. Hvor jeg laver de her små felter. Fordi jeg gemmer jo min dies på den her måde. Og derfor har jeg lavet, at det er fra julekalenderen 22. Jeg havde så den, der hedder med en lille smule ekstra. For jeg havde 25 plus 6 ekstra, så der er til 31. Men de 25 af dem er ens. Det vil sige op til jul plus den 25. Der er det det samme, vi alle sammen får. Og det, der så kommer mellem jul og nytår, det er kun os, der har den lidt ekstra. Og her der har viser jeg så, at denne her er fra den 14. Og det hernede er fra den 21. Så der kommer jeg til at lave et ark, som I kan downloade. Jeg ved endnu ikke, om jeg kan finde ud af at lægge det op på Luna Hobbies kundegruppe her. Ellers så kommer den til at ligge over i Susannes gruppe. Men jeg skal nok komme med et link til det, hvis jeg ikke kan få den op i Luna Hobby-gruppen. Og den kan man så printe ud på en printer. Og så kan man have de der små sedler, hvis man gerne vil gemme det på samme måde, som jeg plejer at gøre. Men det er jo helt op til jer. Men det her, det tænker jeg, er dagens høst. De her med sorte øjne, hvis man nu synes, at de skulle have noget mere, så kunne man jo tage en hvid djælpen og prikke. Men jeg synes ikke, mine hvide djælpenne, de er så spidse ude i enderne, så jeg får ødelagt hullerne, hvis jeg laver hvide prikker i. Så det venter jeg simpelthen med. Men ellers så tænker jeg, at hvad nåede vi op til? Vi nåede op til to vinder.
Og jeg skulle trække en tredje. Jeg var ellers klar til at sige tak for nu, I. Hvor var det hyggeligt. Jeg lovede jo en tredje vinder. I har jo været rigtig, rigtig mange på. Så nu tegner vi lige en streg. Og så tænker jeg, at der er faktisk rigtig mange, der har holdt ud til det sidste. Så derfor så får man en bonus, fordi man holder ud her til det sidste. Så nu blev den lige ganget lidt op. Så nu er det 125 kroner, jeg trækker i gevinst. Så vi skal lige finde ud af, hvem vinderen er i denne her omgang. Og jeg skal lige se, hvor I starter henne. Og så skal jeg nok lave mit helt tilfældigt ramelam. Nå da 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 da. Det er jo et navn, jeg har set før. Og det er altså et af de lange. Det siger jeg bare. Så hvis vi nu bare sådan holder spændingen lidt, så slutter det på et N herude. Og heroppe i den anden ende, der starter det med et L. Og I skal ikke gætte, hvem det er. Jeg skal nok skrive Linda her. Og Linda, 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 du hedder simpelthen så meget, så det er V. Og det er Bresendorf Andersen. Og så håber jeg, at jeg sagde det rigtigt. Det er OAF gange 2, og så Andersen. Og laver lige et stort E, så kan der stå Andersen. Og Linda, velbekomme. Linda, du skal sende en mail, ligesom de to andre, til info@lunahobby.dk. Skrive du den 16. i 11. har vundet et gavekort af 125 kroner. Og du kan skrive, om du vil have et fysisk gavekort til butikken eller et til webshoppen. Stort tillykke til det, og stort tillykke til Asta og Connie og Linda. Og så må jeg gerne runde af. Det blev også lidt længere end det, jeg havde annonceret, men jeg tænker, at det går fint. Og så håber jeg jo, at der er nogen, der møder op og hilser på Camilla og Karsten og hvem der ellers møder op til den der åbningsfest. Og så håber jeg, at I alle sammen savner mig og tænker, at I, hvor er det synd for mig, at jeg sidder i sommerhus. Så jeg vil sige tak for nu. Og filmen skal nok komme på YouTube. Det bliver i morgen, fordi nu vil jeg gå ned og sidde lidt i sofaen sammen med Søren. Og jeg skal ikke ned og lige med garter, som jeg snakkede om tidligere. Jeg tror, jeg skal ned til mit strikketøj. Jeg har været på en krea-messe, tror jeg det hedder, og købt garn til noget strik, så jeg er ved at strikke en cardigan. Det bliver spændende. Men tak for i aften, og tusind tak, fordi I kiggede med. Det sætter vi rigtig pris på. Og ind og lægge en garter i kurven, hvis I ikke allerede har gjort det. Det er en, jeg har ventet på længe, så da den kom, tænkte jeg, nu skulle jeg have den, inden den bliver udsolgt. Og den er ikke udsolgt endnu. Så tusind tak, og vi ses. Hej hej.